Ikke helt reelt, men det veldig sterkt inspirert av et studie, et doktorgradsstudie som ble gjort på sykehjem i Oslo i 2010, og resultatene derifra har vi brukt i kartleggingen, altså det arket som var innledningsvis. Så de tallene, de er nedskalert, men de er reelle. Det er også et eksempel fra Gjøvik som jeg nevnte, hvor man har gjennomført forbedringsprosjekt ved å flytte måltidene. Og lenkene til artikler, det blir lagt på siste arket som blir også lagt ut. Og så har jeg fått noen spørsmål om det er mulig å få sånne. Og da er det sånn at vi legger ut filene med dette arbeids- eller oppgavearket. Det legger vi ut på nettsidene til konferansen etterpå. Nå er det tid for noe av det mest spennende som finnes i hele verden. Og Jakob er min guru. Og derfor er det så gøy å kunne invitere Jakob til å fortelle om mål med mening. Og så skal jeg skifte ark mens du begynner å prate. Vet du hva? Jeg har satt frem et glass med vann til deg. Hey, takk. Tusen takk. Ja, nå kommer det mest spennende og det minst viktige. Målinger er det mest interessante, og det er det mindst vigtige i et hvert kvalitetsudviklingsprojekt. Og jeg mener, at det er mindst vigtigt, fordi det vigtigste er de forbedringer, vi skaber. Målinger er desværre nødvendige for at vise forbedringerne. Målinger, det er besvarelsen af spørgsmål nummer 2 i forbedringsmodellen. Hvordan kan vi vide, at de ændringer, vi foretager, medfører forbedringer? Og jeg vil også måske lige sige, at jeg talte med en af jer i pausen om denne her kobling mellem PDSA og målinger. Det er ikke sådan, at målinger i et forbedringsprojekt kun kommer fra PDSA-cyklussen. Når vi arbejder i forbedringsprojekter, så har vi altid flere indikatorer, flere målinger. Vi har mindst én resultatindikator. Og så har vi 2 eller flere procesindikatorer. Og så kan vi nedenunder det, kan vi foretage nogle PDSA'er, hvor vi tester ganske enkle hypoteser, som ikke er nødvendigvis noget, vi måler på, men bare hypoteser, vi tester ja-nej. Så pas på ikke at tro, at PDSA er den eneste måde til at få målinger. Dette er et eksempel på, hvordan man mange steder i sundhedsvæsenet, både i Danmark og jeg er sikker på også i Norge og i resten af verden, præsenterer sine kvalitetsdata. Det I ser her, det repræsenterer nogle månedlige målinger af en bestemt type uønsket hændelse. Så i februar måned 14, der var der altså 5 af disse uønskede hændelser. I måneden efter var der 8, og så videre, og så videre. Så er der en vandret streg, der ud for 10,5, og den streg repræsenterer, hvad tror I, den repræsenterer? Den repræsenterer vores målsætning, vores standard, at vi ønsker ikke flere end 10 uønskede hændelser om måneden. Vi vil ikke have flere hændelser. Hvad tror I farverne repræsenterer, den røde og den grønne farve? De repræsenterer godt og skidt. Okay? Så når den er grøn, er det godt. Når den er rød, er det skidt. Er der nogen af jer, som kender den fremstillingsmåde til kvalitetsmålinger? Er der nogen af jer, der selv sidder og laver den slags? Så vil jeg ikke sige det højt, hvis jeg var jer. For det her, det er et eksempel på det, jeg kalder datadrevet vildledelse. Det er et eksempel på, hvordan man misbruger data.
hvordan man får data til at understøtte dårlige beslutninger frem for gode beslutninger. Det, der sker, når man står ved sit tavlemøde og betragter disse målinger, det er jo, at man siger, grøn, det var godt, grøn, det var godt, rød, det var ikke så godt. Vi må gøre noget, og så laver vi en handlingsplan og gør noget. Og hvad sker der så? Det virker. Kan I se? Det ser ud, som om det virker. Hver gang den har været rød, så virker den, når vi har lavet en handlingsplan. Vi bliver belønnet. Men i virkeligheden, så er det, vi ser her, udtryk for en helt tilfældig proces. Vi kunne lige så godt have kastet mønt og krone og fået de samme resultater. Her har jeg taget de samme data og vist dem på en anden måde. Og når man kigger på det her, så får jeg i hvert fald en helt anden fornemmelse for, hvad sker der i de her data. Disse data repræsenterer en proces, hvor nogle gange er det højt, og nogle gange er det lavt. Og det kan godt ske, at vi er enige om, at vi ønsker ikke, at det skal være højt. Men de røde søjler repræsenterer ikke noget særligt. Det er jo det, de signalerer. De signalerer noget særligt. Men rent statistisk er det bare tilfældigt. Og vores handlingsplaner har ingen effekt, fordi det her er en tilfældig proces. Så jeg vil gerne her i dag flytte jer fra at bruge kvalitetsdata i rød-grøn, eller endnu værre rød-gul-grøn, er der nogen, der arbejder med. Og så over til at kigge på data og forstå data som processer, der varierer. Det var det, Deming mente. Alt varierer. Og nogle gange er det, der varierer, udtryk for noget særligt, men langt fra altid. I forbedringsvidenskaben, der taler man om mindst tre måder at se på data på, at anskue data på. Man taler om forskerens og udviklerens og kontrollørens eller bogholderens, som vi siger i Danmark. Hvad er det nu, bogholder hedder på norsk? Hedder det en bogholder? I ved, hvad jeg mener. Det er de tre syn på data, og det stammer fra en vigtig artikel, der blev udgivet i 97, som hedder The Three Phases of Performance Measurement, som er skrevet af en gruppe læger, der havde deltaget i et forbedringsprojekt i en stor amerikansk hospitalskæde. Dette forbedringsprojekt var fejlet. Det var mislykket. De havde ikke nået deres mål, og alle var blevet uvenner og kommet op at skændes. Lægerne, der skriver artiklen, de undrer sig, hvorfor gik det galt? Og de konkluderer, at det gik galt, fordi de tre syn på data kom i konflikt med hinanden. Forskerne havde et syn på data, hvordan vi indsamler og analyserer data. Kvalitetsudviklerne havde et andet syn på data. Og bogholderne, kontrolløren, dem i administrationen og i kommunikationsafdelingen havde et tredje syn på data. Konklusionen i artiklen er, at der er ingen konflikt. Disse tre syn på data er alle tre vigtige. De er gyldige, og de arbejder sammen. Men hvis ikke vi erkender de tre syn på data, så risikerer vi at misforstå hinanden. I den perfekte verden, så er forskeren sat til at skabe ny viden. Forskeren har som opgave at finde ud af det, vi ikke ved noget om. Hvilken behandling virker bedst? Er det den røde pille eller den blå pille? Hvilken virker bedst? Det er et forskningsproblem, som vi undersøger ved at lave en klassisk randomiseret, kontrolleret undersøgelse. Og ved at bruge de statistiske metoder, som nogen af os stadig har mareridt om. Vi lærte engang t-test og Ki-Yan-test og regressionsanalyser osv. osv. Disse vanskelige statistiske metoder. Forskeren arbejder i et laboratorium, kan man sige. Forskeren har kontrol med, hvilke patienter, der går ind i projektet, og hvilke patienter, der ikke kommer ind. Så når vi undersøger effekten af et nyt lægemiddel, så beslutter vi at lave et forsøg, som inkluderer 20-40-årige mænd, som er 180 cm høje og vejer 70 kilo. Når lægemidlet engang kommer på markedet, så bliver det brugt af alle mulige andre.
men vi har lavet vores forskning i under kontrollerede forhold. Når forskeren har gjort sit arbejde og besvaret det vigtige forskningsspørgsmål, hvad er den rigtige behandling til denne sygdom? Hvad er så forbedringsagentens eller udviklerens opgave? Hvad er opgaven for udvikleren? Det er at implementere den nye viden, vi nu har. Det var det, vi hørte i morges, at der kan tage op til 17 år. Opgaven for udviklerne er at implementere viden, og det er en helt anden opgave end at skabe ny viden. Når vi skal forebygge underernæring hos beboere på et sygehjem, så er det en helt anden opgave, end når vi skal forske i, hvad er det for nogle metaboliske mekanismer, der giver underernæring. Så skal vi implementere den viden, vi har. Vi har en viden, som fortæller os, at hvis man faster systematisk mere end 11 timer, så er der en øget risiko. Det er konkret viden. Forbedringsarbejdet eller udviklerens opgave, det er at finde måder, hvorved vi kan undgå, at beboere på sygehjem systematisk faster mere end 11 timer. Det er en helt anden opgave. Kvalitetsudvikling eller forbedring, det foregår aldrig i et laboratorium. Det foregår i en kaotisk hverdag, hvor vi ikke kan beslutte, hvilke patienter, der kommer med, og hvilke, der ikke kommer med. Og fordi det er sådan, så er der mange flere støjkilder i et udviklingsprojekt, end der er i et forskningsprojekt. Der er støj, og fordi der er støj på vores målinger, så er vi nødt til at anvende nogle andre statistiske metoder, end vi er vant til. Og det er det, der hedder statistisk processtyring, eller SPC. Når kvalitetsudvikleren har gjort sit arbejde, og den nye viden er implementeret, hvad er så kontrollørens eller bogholderens opgave? Det er at sikre, at denne implementering holder fast, at den varer ved. Så i den perfekte verden, så eksisterer disse tre, kan vi sige, syn på data side om side. De drager nytte af hinanden, de føder hinanden, de udveksler med hinanden. Men hvis vi misforstår hinanden, så går det galt. Og jeg vil gætte på, at nogle af jer, der sidder her, har oplevet konflikter mellem forskere og udviklere. Har jeg ret? Der er nogen, der nikker, at vi nogle gange kommer i konflikt, fordi vi ikke forstår hinanden. Nu vil jeg bevæge mig ned i forbedringssøjlen, og det er der, vi skal arbejde nu, fordi det er der ikke så mange af os, der har lært fra begyndelsen af. Her er et eksempel på, hvor galt det kan gå, når man benytter den forkerte metode til at analysere sine data. Der er to figurer, den øverste figur og den nederste figur, indeholder præcis de samme data. Det er præcis de samme data, der er vist i den øverste figur, som i den nederste figur. Men konklusionen fra de to figurer er tilsyneladende i konflikt. Hvis vi nu ved, det er fiktive data. Jeg har konstrueret data på min computer, og de skal illustrere en kvalitetsindikator, hvor højt er dårligt. Vi ønsker at reducere denne indikator. Det kunne være uønskede hændelser, eller dødelighed, eller infektioner, eller noget andet ubehageligt. Målet er at reducere. Og når vi kigger på forekomsten af denne indikator i 2012, så er den 111. Og det er ikke tilfredsstillende. Vi har et problem. Hvad gør vi så? Vi beder vores kvalitetsafdeling udarbejde en handlingsplan, som de implementerer den 1. januar 2013. Og da årsrapporten for 2013 udkommer i slutningen af 2014, så kan vi se, at handlingsplanen tilsyneladende har haft den ønskede effekt. Vores indikator er faldet fra 111 til 89. Der er tilsyneladende sket en forbedring. Det er oven i købet statistisk signifikant med en meget lav p-værdi. Hvis vi kigger på de samme data med en anden metode, en meget enklere metode, vi tegner bare data. Hver måned tegner vi en prik. Så har vi et helt andet billede. Kan I se det? En helt anden fortolkning af data, bare ved at vise data på en anden måde. Hvad viser den nederste figur? Den viser, at først bliver det helt af sig selv bedre. Det bliver bedre og bedre. Så implementerer vi vores handlingsplan, og hvad sker der så?
går det den forkerte vej. Men det er korrekt, at gennemsnittet af alle måleværdierne i 2012 er 111, og gennemsnittet af målingerne i 2013 er 89. Det er korrekt. Men det er to forskellige processer, der har resulteret i de her tal. Så den øverste figur, den vildleder os. Den får os til at tro, at det er blevet bedre, når det i virkeligheden er ved at blive værre. Og budskabet er, og hvis ikke I husker andet fra i dag end det her ene, så er jeg tilfreds. I må aldrig, aldrig nogensinde nøjes med en før- og en eftermåling i jeres kvalitetsudviklingsprojekt. Aldrig nogensinde. I skal studere jeres data over tid. Fordi i sådan en søjle på 111, der kan jo gemme sig mange bevægelser, som vi overser, hvis ikke vi tegner data i et kurvediagram. Så fra nu af, så hedder det kurvediagrammer, og aldrig søjlediagrammer. Er det forstået? Aldrig mere søjler. Altid kurver. Og det er, som Deming siger, fordi alt er proces. Men når vi arbejder i forskningsverdenen, så arbejder vi i et laboratorium, hvor der ikke er bevægelse inde i vores målinger. Nu står der, at mit tv slukker om 5 minutter. Jeg ved ikke, om det betyder noget. Når vi arbejder i laboratoriet, så er der ikke bevægelse i vores målinger. Men når vi arbejder i virkeligheden, i den virkelige verden, så kan der være bevægelse. Derfor skal vi kigge på vores processer, og ikke bare på før- og eftermålinger. Alle processer varierer. Forleden dag, der stillede jeg mig på vægten, på badevægten, på badeværelset. Jeg vejede mig selv, jeg stod ned, ventede 5 sekunder, og stod op igen. Og ved I hvad? Jeg havde tabt 0,5 kilo. Er det ikke fantastisk? Så vent bare til sommer. Ikke? Bikinisæsonen kan komme. Alting varierer. Men det, der interesserer os, når vi er kvalitetsudviklere, det er, hvordan kender vi den tilfældige målevariation, som altid er til stede? Hvordan kender vi den fra den ikke tilfældige variation, som er udtryk for noget særligt? At nu sker der noget andet, end der plejer. Og til det formål, der vil jeg introducere jer til et meget enkelt redskab, som hedder seriediagram. Jeg tror, I på norsk kalder det et run-diagram. På engelsk hedder det et run-chart. Og det er sådan set bare et kurvediagram. Og så er det lidt mere avanceret, fordi i kurvediagrammet, der har vi indlagt en midtlinje. En vandret linje, som deler målingerne, så halvdelen er over og halvdelen er under. Den midtlinje kalder vi medianen. Og den median kan vi bruge til at lave nogle meget enkle statistiske analyser, der kan fortælle os, om der i vores målinger er andet end tilfældig variation. Hvis nu denne proces er helt tilfældig, så ligger 50% af målingerne over, 50% under. Hvad er chancen for, at den næste måling ligger over medianen? 50%. Er I med? Hvad er chancen for, at de næste 2 målinger ligger over medianen? Begge 2. Nu bliver det svært. Hvad er chancen for det? Det er 25%. Hvad er chancen for, at de næste 3 målinger ligger over medianen? 12,5% og så videre. Kan I se, hvor jeg vil hen? Hvis den proces, vi kigger på, er tilfældig, så ligger målingerne sådan og fordeler sig tilfældigt omkring midtlinjen. Hvis processen derimod begynder at bevæge sig, så kan der opstå nogle meget lange rækker af målinger på den samme side af medianen. Og det bruger vi som et signal til at opdage, hvis der i vores proces er ikke tilfældig variation. Det kalder jeg skiftsignalet. Der er et andet signal. Hvis kurven krydser usædvanligt få gange, så er det også et signal om, at den proces, vi studerer, måske er ved at flytte sig. Disse 2 signaler er nyttige, når vi laver vores kvalitetsmålinger og måler kvaliteten over tid. Så kan vi analysere diagrammet og sige, er der usædvanligt lange efterfølgende målepunkter, eller er der usædvanligt få krydsninger af midtlinjen. Det eneste, vi mangler at afgøre, det er, hvad betyder usædvanligt. Og det slår man op i en tabel, for det afhænger af, hvor mange målinger vi har i alt.
Hvis I tager en mønt og kaster mønten, så er der 50% chance for, at det bliver, I får krone. Hvis I kaster mønten 10 gange, og I alle 10 gange får krone, hvad konkluderer I så? I konkluderer ikke tilfældig variation. Dette er noget særligt. Ikke? At få krone 10 gange i træk er usædvanligt. Hvis I kaster mønten 1.000 gange, og på et eller andet tidspunkt får krone 10 gange i træk, så vil vi ikke opfatte det som usædvanligt. Så grænsen for usædvanligt afhænger af, hvor mange målepunkter vi har i alt. Og derfor benytter vi en tabel til at slå op, eller en formel, man kan lave det her på sin computer. Så det kan gøres ganske enkelt. Nu skal I analysere dette seriediagram. Og I skal først vide, hvor mange målinger har vi i alt, hvor mange prikker er der. Så skal I vide, hvor lang er den længste serie, som jeg kalder det, den længste række af efterfølgende datapunkter på samme side af midtlinjen. Og hvor mange gange krydser kurven midtlinjen. I får et minut til at lave analysen, og så skriv de tre tal ned. Antallet af målepunkter, antallet af krydsninger og den længste serie. Hvor mange observationer har vi? Hvor mange har vi? I skal bare råbe op. Vi behøver ingen mikrofon. 74. Er I enige? Hvor mange gange krydser kurven? 12. Og hvor lang er den længste serie? Den er 1, 2, 3, 4, 5. Det er den der pukkel. Her er analysen. Hernede der står, hvor mange datapunkter der er, 24, længste serie er 5, og grænseværdien for længste længste serie er 8. Det vil betyde, hvis den længste serie havde været på 9 eller flere, så havde der været et signal om ikke tilfældig variation. Og ligesådan med krydsninger, der er 12 krydsninger, hvis der havde været 7 eller færre krydsninger, havde det været et signal om ikke tilfældig variation. Men dette seriediagram repræsenterer altså tilfældig variation. Her er tilfældig variation, og alle målepunkterne er genereret af den samme proces. Der er ingen grund til at tro, at der er noget særligt, der har betinget målepunktet på 10, og der er noget særligt, der betinger målepunkterne på 1. Det er den samme proces. Der bliver spurgt til antal brugbare observationer. Brugbare observationer, det er de observationer, som ikke ligger direkte på midtlinjen. Hvis vi har sådan nogen, så ser vi bort fra dem. Det svarer til, at vores mønt lander på højkant. Nu skal I tegne jeres eget seriediagram. I har et stykke papir, og her er nogle blodtryksmålinger. Der er 20 blodtryksmålinger, og I skal undersøge, om denne person har et stabilt blodtryk, altså er der bare tilfældig variation, eller er der noget særligt undervejs. Og så skal I foretage analysen, og I har også grænseværdierne på et skema, så I kan slå op, hvad grænseværdierne er. Det her får I 4 minutter til. Ja, det er smukt. Og det er facit. Det går fint.
Hvordan går det? Er I ved at være færdige? Der grines. Nej, det hedder det ikke. Der læs. Når vi griner i Danmark, så ler vi. Så, nu vil jeg afbryde jer og spørge, om I har fået noget, der begynder at se sådan ud. Dette er jeres seriediagram over denne persons blodtryk. Vi har 20 målinger, 20 datapunkter. 4 af dem ligger på midtlinjen. Så dem kalder vi ikke brugbare. Det vil sige, at vi har 16 brugbare observationer. Så det er tallet 16, vi skal bruge, når vi skal finde grænseværdierne i tabellen. Denne tabel på den anden side. Så grænseværdien 16 fortæller os, at den længste serie ikke må være længere end 7, hvis der skal være tilfældig variation. Og at antallet af kryds skal være mindst 4. Så hvad er konklusionen? Viser dette seriediagram, viser det almindelig tilfældig variation eller ikke tilfældig variation? Tilfældig eller ikke tilfældig? Hvad er konklusionen? Tilfældig. Er I enige? Så her har vi et udtryk for en proces, hvor den person hver dag har målt sit blodtryk, og vi kan se, at blodtrykket det varierer mellem 118 og 131,2 stykker. Og det er en tilfældig proces. Sådan går det. Der er ingen grund til at ændre på personens behandling, bare fordi blodtrykket en dag er 131, og den anden dag er 119. Det er den samme proces. Så hvis vi er tilfredse med niveauet, som i gennemsnit er 125, så har vi en tilfredsstillende proces. Nu kommer der så et par eksempler. Er der et spørgsmål? Så kan vi godt, hvis vi har en mikrofon, kan vi nå et spørgsmål. Var der et spørgsmål? Mette? Du skal have mikrofon, fordi du bliver streamet på nettet. Jeg havde bare vanskeligt for at hænge med. Du sagde, det var 16 brugbare observationer. Og så sa du noe om grensen for lengste serie og grensen for antal kryss. Hva var de to tallene? Der er 16 brugbare observationer. Så i tabellen er grænseværdien 7 og 4 for de to parametre. Er du med? Var det svar på spørgsmålet? Ja, godt. Okay, og her er så et eksempel på nogle målinger fra et forbedringsprojekt. I Danmark kalder vi det basisobservationer. Jeg tror, I kalder det EVS, Early Warning Score, eller vitalværdier. At indlagte patienter på sygehus skal have målt puls og blodtryk osv. Og denne kurve viser, hvor gode man på det her sygehus er til at måle disse værdier på indlagte patienter. Så hvor mange procent af patienterne får målt vitalværdier eller basisobservationer. Og vi kan se, at her der er en proces, som viser ikke tilfældig variation, fordi den længste serie er usædvanligt lang. Den er på 11, og grænseværdien er på 8. Og kurven krydser kun 5 gange. Den skulle krydse mindst 11 gange. Så her har vi et signal, her har vi et tydeligt signal om, at denne proces har forandret sig. Nu er det gode spørgsmål, er processen blevet bedre eller værre? I det her tilfælde der er den blevet bedre, fordi bedre betyder højere.
Er I enige? Det et procesmål. Resultatmålet af denne indsats, det forekomsten af uventede hjertestop på det samme hospital. Og her ser vi igen en proces, som har forandret sig. Der et skift, der altså den krydser for få gange kurven, og derfor det ikke tilfældig variation, vi ser. Og her der tallet faldet, og det positivt, fordi vi ønsker færre hjertestop. Så det et eksempel på en måde, man kan bruge seriediagrammer til at illustrere både proces- og resultatindikatorer. Og på jeres tavlemøder kan I jo hænge dem over hinanden. Ikke? Så her har I processen, og her har I resultatet, eller omvendt, og I kan se, hvordan det tidsmæssigt hænger sammen. At I får de ønskede resultater, når I forbedrer processerne. Denne indikator, det forløbstider, altså hvor lang tid går der fra en patient bliver henvist med mistanke om kræft, til patienten sat i behandling, forudsat patienten havde kræft. Og indikatoren her på y-aksen, den viser, hvor mange dage går der i gennemsnit eller mediant for de her patienter. Og her ser vi igen en proces, hvor den længste serie for lang til, at det kan være tilfældigt, og antallet af krydsninger for få til, at det kan være tilfældigt. Her falder kurven, og det positivt, for denne forløbstiden falder, og det det, vi ønsker. Så konklusionen på det her, det kend dig selv. Er du forsker, er du udvikler, eller er du kontrollør? Og vi kan være alle dele, vi kan være det hele, vi kan da være det på samme tid, men vi skal vide, hvad det for en opgave, vi forsøger at løse. Er opgaven at skabe ny viden? Er opgaven at implementere kendt viden, eller er opgaven at kontrollere, at vi fortsat har implementeret den kendte viden? Og metoderne, de statistiske metoder, varierer mellem disse tre. Det det vigtigste at vide. Så hvis vi skal være det hele, skal vi have den store værktøjskasse med os og kunne det hele. Alle processer varierer, og når vi arbejder med kvalitetsudvikling, så vi interesseret i at skelne det tilfældige fra det ikke tilfældige. Det jeg kalder, er der niveau, eller er der retning i data? Niveau eller retning. Og det kan vi bruge seriediagrammet, eventuelt også det, der hedder kontroldiagrammer, det når vi ikke i dag. Og det vigtigt, fordi forbedringsstrategien afhænger af, om vi har en proces, som varierer tilfældigt eller ikke tilfældigt. Hvis processen varierer tilfældigt, så skal vi afgøre, om den tilfredsstillende, altså det tilfredsstillende niveau. Hvis ikke, så skal vi forbedre processen og flytte den til et andet niveau. Hvis processen viser ikke tilfældig variation, altså at der nogle udsving eller en retning i data, så skal vi afgøre, om det den ønskede retning. Og hvis det en uønsket retning, så skal vi finde årsagen til den bevægelse og eliminere den. Så vil jeg ikke sige mere nu. Vi har kun lige krasset i overfladen af det, man kunne kalde forbedringsvidenskaben. Og nu skal I ikke gå hjem og blive frustreret, hvis I ikke synes, at I behersker forbedringsmodellen og PDSA allerede i morgen. Jeg plejer at sige, at det lige så vanskeligt, måske endda vanskeligere, at arbejde med kvalitetsforbedring, kvalitetsudvikling, som det at arbejde med forskning. Og alligevel det jo interessant, at vores forskere, dem uddanner vi. Det tager mindst 3 år at blive Ph.D., mens kvalitetsudvikling ofte noget, vi overlader til ildsjæle, ofte de yngste medarbejdere uden uddannelse i det her. Og det vil være mit håb, det var, at kvalitetsudvikling bliver taget lige så alvorligt som forskning, og de to kommer til at arbejde sammen. Den nye viden og implementering af den nye viden, de kan ikke undvære hinanden. Så tak for i dag, og så tror jeg, Marie har et par sidste ord. Du må blive her. Tusen takk, Jakob. Og hvis dette var interessant, så sjekk våre nettsider når vi lyser ut muligheten til å søke Nordisk forbedringsagentutdannelse. For det et samarbeid mellom Dansk Selskap for Pasientsikkerhet og Pasientsikkerhetsprogrammet for å gi klinikere en anledning til å lære forbedringskunnskap og måling over tid ved å følge sine egne prosjekter. Tusen takk, Jakob. Også du.
skal få en symbolisk gave. Gavekort på hjelp til barn I Syria gjennom flyktninghjelpen. Det beste gave. Tusen takk. Og så på grunn av tiden så hoppet vi over store deler av avslutningen. Men noe av det viktigste ved den, det antageligvis det praktiske for hva som skjer videre. Det I kveld festmiddag I plenumsalen. Det altså, det vil si her. Og da kommer de til å rydde vekk alle bordene og lage som kafébord. Det åpen bar fra klokken 18 og middag klokken 19. Og en liten reklame for sesjonen om Extranet, som da vår database for målinger for de som I gang I pasientsikkerhetsprogrammet sine innsatsområder. Og Mindfulness med Mikael de Vibe klokken 8.00 I henholdsvis Norden og Europa 3. Og så deretter så det rett på parallellsesjoner. Og lunsj og åpen fotobar fra 11.30 til 12.30. Og plenumsesjon fra 12.30 til 15.00. Og da håper jeg å se dere igjen I 18-19-tiden I kveld. Takk for nå.